Politibetjente fra flere afdelinger leder desperat efter en 19-årig, der befinder sig i denne bil, efter han flygtede til fods efter en voldelig konfrontation med politiet. Men hvad de endnu ikke er klar over, er, at han er lige så besluttet på at undslippe, som de er på at fange ham. Forbi 4 TH Street, her er politistoppet. Nogen vil få. Det er omkring kl. 9.00 lørdag den 16. marts 2024. Og disse betjente fra Roscoe Politi i Illinois haster ud af stationen og ind i deres patruljevogne, for hurtigt at finde den 19-årige Ray Castro, efter at han flygtede til fods under et trafikstop. Hvad de ikke ved er, at dette kun er begyndelsen på et meget større kaos, end det Ray allerede har forårsaget. Okay, vi er på vej mod centrum. Ray Castro. 10-78, der er affyret skud. Pis. Modtaget. Den mistænkte er Ray Castro. Dette var ikke bare et desperat øjeblik, hvor Ray pludselig stak af fra betjentene. Omkring kl. 9.00 den morgen stansede kriminalassistent Reed fra South Beloit Politi en rød Saturn Outlook SUV for at køre for stærkt på Illinois Route 251. Føreren var en 17-årig pige, mens Ray sad på passagersædet iført en skimaske. Selvom pigen udleverede sit kørekort, gav Ray betjenten et falsk navn. Men betjenten afslørede hurtigt hans sande identitet. Opdagede, at han havde 2 aktive anholdelsesbeslutninger for voldelige forbrydelser, hvilket fik ham til at tilkalde forstærkning. Sort hår. Grå bukser. Modtaget. Alle enheder, vi har 1-10-78. Der er affyret skud. Spansktalende mand løber mod øst. Ved navn Ray Castro. Spansktalende mand. Sort hår. Grå bukser. Enheder, det er 10-78 nu. Med skud affyret. Vi har brug for en ambulance. Prairie Hills. 4 sekunder. Kvinde med et skudsår i benet. Modtaget. Rekvirerer lægehjælp til en kvinde med et skudsår. Er nogen betjente kommet til skade? Ingen betjente er kommet til skade. Da forstærkningen ankom, bad betjenten Ray om at stige ud af SUV'en. Han begyndte straks at gøre voldsom modstand. Politiet kendte allerede den unge pige fra tidligere sager, og var klar over, at hun var i et forhold med Ray. Da betjenten åbnede passagedøren for at lægge ham i håndjern, begyndte Ray at slås med betjenten, og trak ham fysisk delvist ind i SUV'en. Da betjenten forsøgte at slukke for tændingen, overmandede Ray ham, genstartede køretøjet, og beordrede sin kæreste til at træde på speederen. På dette tidspunkt havde den 17-årige pige allerede ringet til sin mor, der lyttede med på medhør, mens både hendes mor og en anden betjent gentagne gange advarede hende, og råbte gør det ikke. Fulgte den paniske teenager Rays ordre, og trådte speederen i bund, mens kriminalassistent Reed stadig var fanget og fastklemt under Ray, inde i det kørende køretøj. Pigen ramte også en anden betjent med SUV'en, selvom det lykkedes ham at undgå at blive kørt over. I frygt for sit liv affyrede kriminalassistent Reed derefter sit tjenestevåben og ramte pigen i højre ben, mens SUV'en kørte med høj fart hen over vejen, før den kørte galt i en grøft. Men mens betjentene hastede afsted for at hjælpe den sårede pige og sikre ulykkesstedet, lykkedes det Ray at rive sig løs, undvige et skud med strømpistol og flygte til fods mod den nærliggende Marktown Lot, da pigens forældre skyndte sig til hospitalet nær ulykkesstedet. Fangede radiokommunikationen samtaler mellem vagtcentralen og personalet på hospitalet angående den igangværende hændelse. Hej, det er Tabitha fra akutmodtagelsen på Beloit Hospital. MHM. Jeg forsøger at hjælpe en familie med at finde deres 17-årige datter, som lige har været
involveret i et skyderi. Vores betjente sagde, at Winnebago tog sig af opkaldet, så familien er her på vores hospital. Men vi har ikke patienten. Kan I fortælle os, hvor hun blev transporteret hen? Har du hendes navn? Hvis et af familiemedlemmene har et telefonnummer, bliver vi nødt til at. Ja, det er mor og far her. Vil du have, at jeg bare får deres navn og nummer? Vil du tale direkte med dem? Ja. Jeg kan ikke fortælle dem det over telefonen. Vi bliver nødt til at få en betjent til at kontakte dem. OK, så en betjent skal ringe til dem? OK. Pigen blev anholdt. Og til sidst transporteret til Rockford Hospital. For at blive behandlet for sit skudsår. Men hvis kriminalassistent Reed og resten af betjentene fra South Beloit politi troede, de var ved at trænge Ray op i en krog nær Marktown Lodge, tog de fuldstændig fejl. Fordi Ray allerede havde sine egne planer. Efter at være flygtet fra ulykkestedet, gik Ray ind på Marktown Lodge og truede en 78-årig mand med en kniv, mens han gjorde baren ren. Ray forlangte at få mandens nøgler, før han flygtede i en stjålen bordeaux-rød Chevrolet Trailblazer fra 2004. Det kommer til at være Marktown Lounge. 10-4, hvis vi kan få en betjent på vej. Bilkapringen fandt sted her. Jeg har offeret her. På nuværende tidspunkt ved betjentene, at Ray er uforudsigelig. Muligvis bevæbnet. Farlig og desperat efter at undslippe. Og da politiet i Beloit slutter sig til jagten for at hjælpe med regional inddæmning, har de stadig ingen anelse om, at denne jagt langt fra er forbi. 17-20, meddel, hvis du er på vej. Er der nogen enhed, der stadig kan bekræfte, om den mistænkte er bevæbnet? For jeg har ingen anelse om kørselsretningen. Han kørte mod øst. Er ikke sikker på, om han er bevæbnet eller ej. 10-4. Vil du have, at vi opretter en afspærring? Ja, det ville ikke være nogen dårlig idé. Alle enheder på vej, vi skal oprette en afspærring. Det er på nuværende tidspunkt ukendt, om den mistænkte er bevæbnet. Vi påbegynder afspærringen. Hvor har du brug for dem? Men for kriminalassistent Reed, den betjent, som Ray havde fanget inde i SUV'en, var hele denne prøvelse intet mindre end deja vu. Tilbage den 22. juli 2021 var en 16-årig Ray allerede flygtet fra betjente, da Reed forsøgte at standse ham. Derefter, næsten et år senere, den 10. juli 2022, begik Ray og 2 andre unge mænd et væbnet røveri mod en tankstation i Woodstock, Illinois. Blot 2 dage senere kørte de galt i deres flugtbil i West Allis, Wisconsin. På trods af disse alvorlige anklager, mødte Ray ikke op til et obligatorisk retsmøde i MC Henry County den 9. august 2023. Hans kaution blev officielt inddraget den 15. september, og der blev udstedt anholdelsesbeslutninger for alvorlig kriminalitet den 10. oktober 2023. Det var disse selvsamme anholdelsesbeslutninger, der i sidste ende fik kriminalassistent Reed til at foretage dette trafikstop, som nu har eskaleret til et skyderi og en biljagt med flere instanser, som ingen af betjentene havde forudset. Men netop som det ser ud til, at Ray måske er sluppet ud af deres hænder igen. Bemærker sergeant Lewis fra Roscoe Politi den samme bordeaux-røde SUV med Ray i. 7 cm 20, han er ved Prairie Hill til 251. Jeg rykker frem mod Willowbrook. Prairie Hill til 251. Udsend et signalement her. 10-4, den mistænkte er en Ray Castro. Sweatshirt, blå jeans. Løber i østlig retning fra Prairie Hill, Nod 2 ND.
på nordsiden af vejen. Er han syd for stenbruddet? Jeg ser en bordeauxrød SUV forlade stedet. En bordeauxrød trailblazer mod 251. Hættetrøje. Spansktalende mand, han stikker af. 10-4, mulig mistænkt kører i en bordeauxrød SUV. Chevy Trailblazer, stikker af. Vi kører mod vest på Prairie Hill. Mod vest på Prairie Hill. Er der nogen, der har svømmetter i området? Over, jernbanespåne. Nærmer sig Door Road. Prairie Hill mod Door Road i vestlig retning. Det er en bordeauxrød Chevy Trailblazer. Det er en Wisconsin 28. Jeg kan ikke aflæse den endnu. 10-4. Hastigheden er 95, fortsætter mod vest, let trafik. Hastigheden er 95. Modtaget. Fortsætter mod vest. Vi kørte over for stopskiltet ved Door Road. Fortsætter mod vest. Mod vest forbi Whittemore, fortsætter mod vest. Kører ind i modkørende trafik. Hastigheden er 75. 10-4, fortsæt opdateringerne. Vi sænker farten foran Dollar General. Vi fortsætter mod vest, hastigheden er omkring 65. Vi har en ambulance på vej til denne kvinde, ikke? 10-4, det har vi. Hold øje med ambulancestationen ved Prairie Hill og Willowbrook. Deres samlingspunkt er ved Seacombe Road. Willowbrook. Vi er lige forbi Black Hawk. Fortsætter bare mod vest. Krydser floden. Vi drejer ind på Root Avenue. Fortsætter mod nord på Root Avenue. Vi er på Sherland lige om lidt. Lige forbi. Vi stopper ved Sherland. Vi drejer mod øst på Sherland. Kører ind i Beloit. OK, nordpå er 8. Men hvad disse betjente endnu ikke er klar over, er, at Ray er lige så besluttet på at undslippe, som de er på at stoppe ham. Og er det i sidste ende vil tvinge en af dem til at træffe en ekstrem foranstaltning. Og vi er igennem stationen Lawrence. Mod øst på Portland, mod øst på Portland. Prøv at få nogen ud på broerne. Stadig mod øst, stadig mod øst. Fortsætter mod øst, vi kører med omkring 75 miles i timen. Trafikken tager til, moderat trafik. Kørte over for et stopskilt, næsten 10-50. Vent lige. Det så ud til, at han kørte galt der et øjeblik. Fortsætter stadig mod øst. Vi nærmer os, Ankommer til centrum ved reservedelsbutikken. Vi er ved 5th Avenue. Portland ved 5th Street, Portland ved 5th Street. Tilbage ved 4th Street, på vej mod øst. Fortsætter mod øst. Vi kører over floden. 325, stadig mod øst, passerer. Nærmer sig Woodward. Woodward lige her. Kører ind på Woodward Avenue. Vi kommer ind i, et lejlighedskompleks.
White og Woodward. White og Park Avenue, Park Avenue. Fortsætter mod øst. Nordpå er Prairie Ave. Prairie Avenue. Ser ud til, vi har en patruljevogn fra Beloit med os. Østpå er Strong, østpå er Strong. Få hænderne op. Få hænderne op. Skud affyret, skud affyret, skud affyret. Jeg er okay. Er I okay? 343, det er politiet, skud affyret fra Illinois. Skud affyret. 10-2, 7 cm 20, jeg har brug for, at du underretter 17-1. Jeg skød ikke. Ja, de skød, så vi har en nede. En person ramt, og jeg er okay. Træk ham ud. Har du overhovedet et våben? Ja. Et overvågningskamera hos en beboer i området. Fangede også jagten. Rays forsøg på at flygte efter pitmanøvren. Han sammenstød med sergeantens patruljevogn. Og de handlinger, sergeanten i sidste ende måtte tage for at beskytte både sig selv og de andre betjente på stedet. Min er i min bil. Hvad med dig, chef? Tja, det er ikke. Han ramte patruljevognen. Jeg tror ikke, jeg blev ramt. Hvorfor lægger du den ikke bare væk for nu, mand? Ja. Lad os gå herover, ikke? I orden. Nej, jeg påkørte ham, så. Er du okay? Ja. Jeg er okay, bror. Hvor er han henne? Den mistænkte, han ligger nede ho. Han er død. Okay. I orden. Fuck, mand. Nej, du er okay, chef. Jeg har slået den dame ihjel, tror jeg. Fuck. 10-4, jeg tager hende. Hvorfor sætter du dig ikke bare lige her, mand? Tak, bror. Jeg henter noget vand til dig. Ambulancetjenesten ankom senere til stedet og erklærede den 19-årige Ray Castro for død. Hans 17-årige kæreste overlevede skudsåret i benet og kom sig med tiden fuldstændigt. Den 78-årige mands bil blev totalskadet under denne hændelse, og lokalsamfundet oprettede en GoFund med indsamling for at hjælpe ham med at købe en ny bil. I kølvandet på hændelsen fik en beboer lov til at vende tilbage til sit hjem for at hente sine hunde, da hun bemærkede et skudhul i husets facade. Hun underrettede en betjent på stedet og lod efterforskere komme indenfor for at sikre eventuelle relaterede beviser. Heldigvis havde vildskuddet ikke ramt nogen. Samme dag anmodede politiafdelingen i Beloit om, at Wisconsin Department of Justice's Division of Criminal Investigation overtog efterforskningen vedrørende skyderiet involverende en betjent. Den 17. maj 2024 rensede statsadvokaten i Rock County officielt Roscoe-politiets sergeant Lewis og fastslog, at hans handlinger under det fatale skyderi af Ray Castro var lovlige handlinger i nødværge. Derefter, den 30. maj 2024, rensede statsadvokaten i Winnebago County, Illinois, også savede Beloit-politiets kriminalassistent Rit
og konkluderede, at hans beslutning om at skyde den 17-årige fører i benet